Det er min. Hvad fanden laver han? Skal du med? Prøv lige at gå ud hurtigt, Emil. Jeg skal lige vise dig noget, man kan. Nej, Philip. Jeg begynder at lette, hvis du ikke stopper. Du skubber min helikopter. Lover jeg. Philip, hop nu bare ind. For jeg letter om lige om lidt. Godt må jeg prøve at springe ud i faldskærmen. Ja. Vi finder ham der. Hvad? Er du oppe på 200 meter? Nej, jeg skal nok sige god. Hvor? Vi har jo bragt en psykisk syg mand hen ved os. Philip, jeg kommer og henter dig nu. Han chopper, så skal vi springe ud i faldskærm. Ej, du skal ikke have min til at springe ud i faldskærm. Kom ned til mig. Kom ned til mig, så lægger vi den i en bil eller et eller andet. Gør vi ikke? Hvad for en? En taske. Kom ned til mig, så lægger vi vores tasker i, du ved ikke? Jo. Kan du godt lande her? Jeg lander ude i gården. Hvis du ikke kan det, så bare lande et andet sted. Det kan jeg sagtens. Jeg skal bare lige lidt længere ned. Sådan der. Klar at gøre til landing. Ja, jeg er fuldstændig min lille tog. Ind på psykiatrisk afdeling nu. Han skal ind på psykiatrisk afdeling. Hvor skal jeg lægge ham? Ja. Bare kom herud med ham, så propper jeg ham ind på en borger. Det der gider jeg ikke. Det der. Kom herud med ham, ud i gården. Slap mig! Slap mig! Slap mig! Må du godt lade være? Slap mig! Han må ikke engang. Nej. Det kommer i en kommune, så altså, det der må han ikke. Slap mig! Nej. Jo! Du har lige slået min stationsleder, og det skal du på psykiatrisk afdeling. Det er psykopat. Kan vi få den ud? Det er det spørgsmålet er. Kan vi ikke? Kom, jeg ved. Kom, hvad vi gør. Kom. Lad mig komme ud! Jeg propper ham ind i min chopper. Kom ind i. Og jeg skal lige skide. Tak for info. Det var så let. Hov, den her bil, den har noget lovligt. Ja, den skal ikke ligge. Ved du hvad, skal du stoppe med det der? Eller komme op i kommunen. Nej. Slap mig! Vi må ikke tro med kommunen. Det gør jeg heller ikke. Jeg sagde det bare. Jeg skal lige have min backpack, og så tænker vi kører til hospitalet nede i, så flyver vi derned, ikke? Jeg tager ham, prop ham ind i min chopper. Prop ham bare ind i min chopper, så tager jeg ham lige ned. Slå på mig 2 gange, det er altså ikke okay. Philip, din helikopter er åben. Ja, men han må ikke tage den. User left your channel. Nej, jeg prøver ham bare ind i min er låst. Combat logget.